så vil jeg fortælle lidt om, hvordan vi får justeret sadlerne på cyklerne. På Cannondalen her for eksempel, der har vi ikke quick release på, så der bruger du et stykke værktøj, som du kan finde ind i det skab, hvor der står værktøj på. Der tager du den her, nummer 5, justerer den her, kører den mod uret, en lille bitte smule, så kan du justere sadlen op og ned, afhængig af din størrelse. Det skal cirka være i hoftestørrelse. Og så er det vigtigt, at du får den sat helt lige, eller så er den ikke super lækker at cykle på. Når du har fundet den rigtige størrelse, højde, så lukker du den igen med uret, og spænder den godt fast her. Sådan der. Når du har brugt den, så sætter du den tilbage til skabet med værktøj. Så har vi vores Cannondale. Den har netop quick releasen, så det er simpelthen bare at trykke den her ud. Så kan du justere op og ned på sadlen. Det er igen vigtigt, at den sidder helt lige, og så låser du den igen. Du kan dreje den et par gange rundt. Ikke for meget, så er den svær at lukke, og så lukker du den bare sådan der. Den sidste sadel, jeg vil vise, det er på ladcyklen. Der bruger du den, der hedder nummer 6, som også ligger af værktøj ind i skabet med værktøj. Der tager du på den her side af cyklen, drejer den en omgang, justerer sadlen, skal den være lidt op, skal den være lidt ned, så igen for at den sidder helt lige, og så låser du den igen. Sådan der. Du kan også justere den her størrelse op og ned. Det gør du herinde. Den har netop quick release modellen. Der kan du justere den op og ned, når du så lige har spændt den her. Goddag. Der bruger du nøgle nummer 4. Lige spænder den her op. Du kan den her, så lukker du bare lige stille igen her. Ikke spændt for hårdt. Bare lige så de kommer ind og lukker herinde. Og de samme skal lukkes her.